Ja, det er nemlig Glorfindels skov. Det er det. Ja, i de fine, fine efterårsfarver, der løber den fine, fine iller. Ja, og så løber han ekstra hurtigt herindad. Ja, det er nok 3 uger siden, vi har været her, men du har ikke glemt det endnu, hva'? Nej, du har ikke glemt det. At det er det gode sted. Bat, bat. Åh, ja. Ja, det er godt. Her får du lov at løbe selv. Ja, her får du lov at løbe selv. Ja. Hvad sker det? Er du så løbet derind? Så kan far jo kigge lidt på efterårsskoven, som er så fin. Ja. Yeah.